Men er Ole. Hvad er der, Jon? Er I stedet med den sidste finale sæt i gang. 50 meter rygsvømning for damer. Og lad os se, hvordan Ida Lindborg kommer ud. Om hun har mere at give af. Kommer faktisk ikke hurtigst af sted. Birita Debes kommer rigtig godt af sted på bane. Nummer 3 fyldes af Ida Lindborg, og så går hun så forbi, har lidt mere at skyde med, og så er det Maja Tavitsvetska på lakken, som også er okay med på bane nummer 5, men lige nu er det Ida Lindborg, og lad os så se, om vi får en ny mesterskabsrekord. Ida Lindborg skal ned under 29.19, og det kommer hun. 28.93 for Ida Lindborg, altså for første gang under de 29 sekunder på 50 meter ryg ved et Danish Open. Dobbelt mesterskabsrekord, meget overbevisende. Ja, absolut, og det skal blive spændende at se, om Ida Lindborg stiller sig start på den dobbelte distance, hvor vi har vores egen Mie Østergaard Nielsen, som har dansk og nordisk rekord. Og andenpladsen til Birita Debes, færingen, der altså stiller op for Esbjerg her, fordi hun skal repræsentere dem ved de danske holdmesterskaber næste weekend, og der sidder nok nogen hjemme i Esbjerg og gnider sig lidt i hænderne, fordi fint niveau, hun viser her også Birita Debes. Ja, absolut. Hun er tidligere nordisk juniormester, så også en svømmer, der tidligere har vist højt niveau. Og pus på tredjepladsen, Maja Savitsvetska, og så bedste dansker i det her heat, det er Yasmin Abdulkadir på en fjerdeplads. Og det, som stævnespeakeren her sagde, det var, at Birita Debes her sat færøsk rekord. Og det er så en færøsk rekord, fordi hun bor og træner på Færøerne og er færøsk statsborger. Så også et stort tillykke til Birita Debes, og vi skal selvfølgelig også have overragt medaljer til vinderne her. Det når vi lige at tage med som det sidste. Og så kan vi måske meget passende lige se frem imod morgendagens